Léo, attention. Nein. Das geht bike, Alter. What the fuck? Yo, what up, goodies? Her er nogle af de sjove tidspunkter, og nogle af de wins, mig og Emil har fået over de sidste par dage. Jeg håber, I kan lide videoen. Emil, du bør komme ned til mig. Vi kan måske... I'm on my way. Vi kan måske nakke dem her, efter de alle sammen dør, hvis du ved, hvad jeg mener. Bare lige sådan ekstra vær der. Du ved, så lige når der er to tilbage, så giver vi bare lige... Jeg står bare lige og observerer lige nu, og mega tæt på dem. Jeg har lige dræbt to. Oh my god, Yannick. Jeg tror lige, at Yannick was killed. Så, fuck. Er du okay, Yannick? Hvor mange folk er der? Nej, men jeg bruger for hjælp. Jeg er på vej. Kom hen med mig. Kom hen, kan du. Jeg har lige dræbt fire! Emil, fire! Yannick, jeg har nu. Hvad sker der, Yannick? Jeg har dræbt dem alle! Yannick, jeg har nu. Hvad sker der altså? Jeg kan bare døde mennesker over det hele. Oh, lad os lige tjekke. Åh, der er mange tilbage. Hvor mange? Ja, nej, kun tre andre. Okay. Okay. Bare det var mere. Yeah, we kinda need to... You know... Ja, jeg kan se to af dem. Oh, yeah. Ja, jeg ramte et headshot på en. Money shot, Yannick, I tell you. Jo, du fik ham! Fuck man, jeg skadede ham to gange i ansigtet! Nu er der, okay, det er nu er der kun to singles tilbage. Ja. Oh, headshot igen! Åh. Oh. Wow! Det var meget tæt på, at jeg lige blev ramt i ansigtet der. Skal vi rush ham derovre til venstre? Venstre, han ramte i ansigtet, så det kan vi godt. Lad os gøre det. Så bruger jeg, så må jeg bruge op til 20 skud. Hallo. My name is Rashid. Surprise, motherfucker. Bitch! Fuck, jeg fik et chok. Oh my god, det var et godt game. Holy fuck. Vær klar til at springe din T4. Åh, oh man, han er mad, Mel, kom der! Spring! Fuck! Nej, jeg er død! Yes! Oh my god! Ah ja, okay, fint nok. Vent lige to sek, jeg åbner lige den blå kasse her. Nå, det er den, jeg tænkte mig om. Okay. Nå. Ja, who cares? Impact granat! Åh, må jeg få den? Åh, din!